Hej alle sammen og velkommen til den her video. Og i dag der skal vi lave et eller andet, som jeg ikke lige ved. Hvad var det vi skulle lave? Det ved jeg ikke. Nå, det bliver i hvert fald bare sådan en lille vlog. Jeg kan se mig på 3 kameraer, det ser lige lidt dum ud. Men det var hans idé at lave en video. Så ved I det. Okay, hvem synes I der lækker mest? Jeg synes nok det er Bærs. Min er lækker. Har du set Anthony's? Ja, Anthony's den lægger fucking meget. Ja, Men det kig, var han sådan, går sådan her. Så gør den sådan. hvis du gør sådan her, så gør den sådan her. Så gør den det lige præcis spejlet. Så så ikke sige lidt på affald. Skal det ikke? Hej Bertram. Ja, vi klipper på hans. Jeg tror, at den filmer. Hej. Altså, hvis der er... vi klipper. Hej. Bare tag til kameraet. Nej, jeg skal tage lige til kameraet. Yeah! Men det er på den grimme måde, der er på kamera. Hvad er det? Du skal ikke vise. Fuck på det. I've been feeling so small. What you like here off down. Up and smiling, up and smiling. I've been smelling. I've been smelling. Jeg tror godt, den ikke filmer. Vi har bare klippet. Bærs din er dårlig. Dit lys det er dårligt. Ja, han er... Vi fortalte pranken til ham. Okay, se ham. Tada! Vi havde klippet. Har mit ikke bedre lys end Bærs? Jo, nu har den. Er det fordi, I har skruet helt op for lysen? Jeg har. Men prøv at se, Bærs lys, den bliver sådan helt underlig. Prøv så her. Og du kan se, når man stiller sig sådan her, så bliver den sådan helt mærkelig. Og så? Hvad er det? Jeg skal lige prøve. Herhen. Og så? Vil du ikke se det? Fuck, jeg ser grim. Ej, jeg ser jo mega grim ud. Brug den ikke. Nej. Ved I, hvor meget det blæser udenfor? Ja. Hvad er det derfor? Ej, hvor du skulle have set, hvad jeg gjorde på kamera. Hvad? Fordi... Hvad? I kan godt se der. Hvor fanden, du har sgu da ikke stillet dit... Hvor fanden ikke stillet dit kamera ordentligt? Sådan. Jeg har stillet det akkurat sammen som mig. Ses. Den åbner altså sig selv. Seriously. Den åbner seriøst af sig selv. Den åbner sig selv. Fanden var det? Er der nogen, der lige blev klokken? Hvor? Jeg kan godt lige vide det egentlig. Du kan bare lige klippe det hurtigt. Okay. Det er 6. Den er sgu ikke 6. Næsten. Hvad er klokken? Den er kun 3. Der er 3 timer endnu. Nej jo. Nej, der er 2 timer. Den er næsten. Ja, der er 2 timer nu.
Den fødselsmor. Nej, jeg stod jeg læste Arthur. Hvor ser du sådan noget på væggen? Hvis I kan se mig. Man kan lige se den hænder. Hej. Det er ikke mine hænder. Hej. Hej. Nå, skal vi egentlig ikke bare stoppe videoen nu? Så lav video! Skal vi ikke bare stoppe videoen nu? Nej. Hvorfor? Jeg laver jo ikke noget. Hvad skal vi lave? Vi skal snave. Vi skal snave. Ja. Jeg slukker ikke min video. Okay, hvem siger tak fordi I så med og sådan noget? Det gør jeg. Siger jeg. Tak Nej, fordi det I gør så. jeg. Ikke endnu. Det gør jeg. Ikke endnu. Jeg viste lige næsebord på Bærs kamera. Hvad fanden? Det skal du fandme ikke gøre. Ej, Ben, bilen til morgen. Så har jeg lige hjulpet Bær. Han slukkede din bil. Nu bliver jeg nødt til at starte forfra. Han kan bare skrive part 2. Jeg vlogger. Han har ikke lavet andre vlogs. Hvor skal du bare ud af nu? Hvis du kan, det. Ja. Så kan I se, hvad Hvad? der sker noget der. Hvorfor? Jeg åbner. Og så kommer I bagefter sådan. Jeg tager mit kamera med. Kommer som Shrek. Okay, jeg tager også lige mit kamera. Nu stopper du kraftet med. Nej, det står sgu da banker på. Og så kommer I bare Shrek. Kan jeg låne toiletpapir? Mor, har vi mere toiletpapir? Vil I gerne have noget? Ja, jeg ikke mere. Okay. Så siger de, du skulle bare vide. Filmer I alle sammen? Ja. Og selv lige Bær, jeg stoppede Bærs video. Jeg vil ikke lige filme. Hey. Lad være. Så kig. Den skønne udsigt. Ja. Nu flytter jeg ikke mit grimme ansigt. Hvad fanden? Skal vi op og se den høje ude? Du ved godt, at alle engler har sådan ringe over sig. Hvad er så på afsingen? Han har en toiletring. Han klæder den næsten. Det går allerøverst. Løb, kom. Det går allerøverst. Fuck, løb. Fuck. Løb. Vent, er det ikke det? Det er deroppe, der... Der er travlt. Skjul kamera, så når han kommer ind. 2 sek! Ja, 2 sekunder! Så er Jonas herude. Nej, jeg vil ikke på toilettet. Jeg har lavet skjulkamera på. Jeg har skjulkamera. Ja. Skal vi ikke komme ud på toilettet? Nej. Så vi må ikke gå ud på hans toilet. Vi klipper lige indtil vi lige har fået ordnet alt og sådan noget. Ses. Så, han siger det. Ja. Farvel og... Ja. Subscribe og alt det der. ja. Tak fordi I så med. Hej. Luk. Ses. Okay, jeg mener det. Vi ses. Subscribe og like. Ses.